Altså på anden års HG, der beskæftiger vi os med selvfølgelig med nogle obligatoriske fag, som man kender det fra folkeskolen også, men også nogle forskellige andre fag, økonomiske, humanistiske, forskellige fag. Udover det, så har vi også nogle projekter, hvor vi beskæftiger os med innovation og entreprenørskab, og det kan være noget med et modeshow, vi skal stille på benene. Alt sammen foregår sammen med det lokale erhvervsliv, hvor vi prøver at gøre det så tæt på det virkelige liv som muligt, for at gøre det så interessant som muligt.